Alright boys, som I måske kan huske, så var jeg altid så træt af, at jeg ikke havde en skid, og jeg altid blev fuldstændig smadret af alle zombies. Jeg kan ikke sprinte, nu dør jeg. Jeg dør igen. Jeg er død igen. Hvad skal jeg? Så hvis I kigger ned her, så har jeg rimelig mange skud lige nu. Jeg har taget mig den ene lille ting om, at jeg har sgu lyst til at kunne gøre, hvad end jeg har lyst til. Jeg siger en ting til dig. Aldrig snyd i et multiplayer-spil, men i singleplayer, ikke? Og snyd alt, hvad I vil. Jeg er ligeglad. Alle er ligeglade. I spiller ikke med nogen, I kan ødelægge det for. Så den her gang, der kommer vi til at skyde en hel del. Og upgrade en hel del. Nej, jeg ved, om jeg har råd til at upgrade det her. Kun lige. Det er en ret fed shotgun. Ja, den virker ret godt, den shotgun her. Nej, jeg kan vide, om jeg kan dræbe nogen nu. Hehehe. Det her, det er næsten en katana. Der står så, at det er en græsklipper. Men altså, det her, det er satanede mig tæt på en katana. Whoops. Alright, let's bring that. Hvad? Slot det på. Whoops. Oh. Night shift. Skal vi have en og sådan en med os? Lad os lige tage nogle våben med. Den skruetrækker der. Nu har jeg alt i verden. Køkkenkniv. Nail bomb. Skal vi have nogle bomber med, der har en masse søm i? Jeg prøver den lige. Det var lidt højere, end jeg havde troet, men lad os tage et par af dem med. Jeg stakker. Oj. Hvad sker der så, hvis man bygger en... Okay, se, jeg havde den her fra sidste gang, men jeg er lidt svært ved at lade den, fordi man kan ikke lave Terminator-flippet, hvor det er sådan rundt om ens hånd. Nogle gange, så gider den det her. Andre gange, så gider den slet ikke, så står jeg bare godt sådan der. Så den eneste måde at lade den for mig på, det er... Jeg gider ikke engang have den med. Jeg er gået tilbage til det gode gamle sted, fordi jeg bliver nødt til lige at teste min nye powers her, ikke? Der har da en lille smule med mig, lidt bomber og sådan lidt. Der er der en god forsøgskanin til den første her. Ej, oh my god, det er lidt mere scary, når det er så lang tid, siden man ikke har bare... Jeg lavede et helt gap i hovedet på ham. Den er godt nok skarp, den der. Hello, mister. Så skal du nok give mig lige en chance her. Heldigvis, den her gang har jeg skuddene til det. Hey. Shit, der er to. Okay. Men lige... Hey, det er din ven. Du må nu kysse bruden. Hey, goddag. Jeg må lige hurtigt prøve min burpil her, ikke? Okay. Det lignede lidt, den faktisk missede, og så bare lige hjælp mig ud, når... Ved du hvad, jeg har de her gule nogen her. Det her, det skulle være lure arrows, så jeg kan lure ham derhen. Hey, kan du ikke høre... okay, du er mere interesseret i mig, når du har set mig. Det er godt at høre dig. Der kommer også en derhen. Hej, hej. Jeg har lige en ting mere, jeg skal prøve her, hvis det er i orden med dig, ikke? Badass. Yo, dude. Kom lige. En anden ting, jeg er med, det er en bolt action rifle her. Kan jeg godt lige hurtigt se, om jeg kan ramme med. Den var jeg satanede mig meget. Helt dernede bagved. Kan jeg ramme det? Ikke en skid. Yo! Idiot! Okay. Okay. Hvad har jeg her? Det var de der klamme svin.
Åh, hold da kæft, det var hendes arm, der røg der. Kan også tage din anden arm. Ej, hov, undskyld. Ej, men ved du hvad, nu stopper du. Er jeg good nu, altså? Hey, er du stadig levende? Ved du der? Nej, jeg tror, vi er good. Say hello. Hvad satan er du? Er det en cykelhjelm, du er på? Anyway, say hello to my little friend. Hvorfor dør du ikke? Nej, har jeg aldrig set før. Den har en eller anden skide hjelm på, man ikke kan gøre en skide ved. Okay. Så jeg skal skyde lige der. Og dig. Bliv lige for satan. Oh my god. Ja, det er lige noget tid siden, jeg har spillet, så jeg har ikke lige nogen controls. Nej, hvad er du nu? Hvorfor er der så mange specielle zombier, jeg ikke har set før? Kom nu, uden med mækket, derude. Okay. Ja, damn, de bliver da ved med at komme. Det er fordi, jeg er så sent ude i dagene, så de kommer bare, de kommer. Det er lidt sjovt, når man ikke har noget at miste, fordi man har uendelig. Altså, cheater aldrig et spil til at starte med, men her i slutningen. Det er lidt sådan, hvis jeg havde spilt det uden, så havde det satan noget med at være kedeligt, men det her, det er satan med hyggeligt lige at gå rundt og skyde nogle idioter. Hey! Ej, der er lækker. Nå, okay, de fleste de er faktisk despawner. Skal jeg have nogle hoveder med hjem? Jeg skal tage en arm med hjem. Og et hoved. Hoved mere. Og der handler der et hoved. Goddag. Ved du hvad, hende her skal jeg huske at tænke på, fordi fordi hun var godt nok svær nok. Fordi jeg vidste ikke, at jeg ikke kunne. Hun har både body armor på. Og en helmet. Du må ikke gøre det der. Slap. Fy. Skal du stoppe mig? Jeg må lige se, jeg skal lige have min hånd igen her. Losing! Det virker ikke. Det er lige når de kommer en tak tæt på, den er altså hård. Gun karate! Hey lady, that's enough for me for everybody! Det er en survivor. Hey, come over here. Nå, men anyway. Goddag til dig. Jeg mangler lidt af et ikke så. Meds are valuable, I know, but if I had a couple of pills, I could make some trades. Help my family. Vil du have piller? Hvad med bare et våben? That's not what I... What do you think? Can you help me out with some meds? Altså, jeg kan ikke hjælpe dig ud med medicin. Men jeg kan godt få det overstået for dig, hvis det er. Oh my god, den skal jeg have hjemme til hylden. Hold så. Alright, hjemme til hylden. Jeg samler ting til min hylde. Og så, gun karate! Okay. Det er ikke lige altid, jeg kan gøre det der så hurtigt. Fordi jeg har noget i min... Nå, men jeg har ikke noget i min venstre. Jeg står sådan... Okay. Lad os prøve at gå lidt videre. Ej, nu begynder jeg at hoste. Og han er bare jer, eller hvad? Vil I have en dåse sodavand? Farvel! Hej hej! To sekunder, jeg skal jo lige have noget til hylden der, det er helt glemt. Jo. Kom! Gun karate! Nej, nu bruger jeg alle mine skud på sådan noget der. Eller i hvert fald især sådan noget der.
Ud, hør, ind, hør, chi, ha. Gun karate. Wow, knife karate. Oh, satans, man. What? Oj, den så fast i benet på dig, dude. There you go. Altså, jeg synes lige pludselig bare, den blev fyldt. Nogen har... Ej, ved du hvad, det gør jeg ikke. Jeg synes jo, jeg er lille... Det kan jeg godt lide. Hey, hey. Kom her. Ej, nu går jeg og hoster igen. Jeg får altid smæk. Gå en karate. Okay, måske skulle jeg lige sigte. Hey, der er nogen om på den anden side her. Dude, jeg har en gave. Der er to. Der er ikke to mere. Jo, der er der sgu. Undskyld. Mig. Ej, skal vi lige have en gave med til hjemme? Hold så! En gave med til hjemme. Ej, ja. Sensei! Hvad sker der? Sensei! Sushi! Ej, fuck! Alright, det sigte der. Altså, hvad er det, du tror, du kan mod mig, eller hvad? Hvad helvede spawner de bare? Oj, jeg begynder at tage noget damage nu. Hvor jeg hoster hele tiden. Sensei! Jeg kan ikke lige huske, hvordan det er, man bruger mappen. Jeg kan ikke huske, hvordan man finder sin map frem, til at kunne finde væk herfra. Det er ikke godt det her, fordi jeg kan ikke huske, hvordan man tager sin map frem. Ja, kan du lige... Nå, du er en af de der irriterende... Dem der, der springer lidt i luften. Du er satanede mig grim! Du er satanede mig grim! Hey, er det hende for tidligere? Nej, det er det ikke. Hey, du er satanede mig grim! Hej hej, kom her, din tur. Nå, du har også en af de grønne, smut lige. Idiot. Hvordan er det, man tager sin map frem? Mappen var om på ryggen, nej. Nej, det er jo sådan der, og det er backpack. Jo, seriøst, jeg prøver at finde mit kort. Smut. Karate! For helvede, nu fik jeg et lort i hovedet igen. Kortet. Der er det, her var det. Hvor er han? Jeg skal bare derop. Kunne jeg måske have to nye håndpistoler? Hey! Jeg står herovre, ikke? Jeg tager lige to nye håndpistoler væk med dem her. Den der er ny. Den der er ny. Okay. Alright. Så håber jeg satanede med, at jeg er klar. Hold da. Jeg ved, hvad vi starter bare med en. Smut nu. Jeg ved, hvad vi gør. Vi tager lige sådan en lur. Sådan. Så burde de komme der, han er lige om 2 sek. Behøver den boom her? Ja, ja. Nå, det ser egentlig ud til, at der egentlig ikke er så mange lige omegn. Der er der rigtig mange. Hvad fanden er det der for en zombie? Den kan fandme holde det enormt skud. Hvad fanden i satan sker der? Stop nu lige, hvor du er, mester. Hey, okay. Hop, væk. Jeg ved, hvad vi gør. Hvorfor springer den ikke? Væk. Hey boys! Oh!
Der bliver jeg nødt til at lige hurtigt at gå hen med den aller sidste bombe, jeg har. Lad nu være, lad nu være! Please! Spræk! Oh! Jeg dør! Hvorfor kan jeg ramme lige pludselig? Fedt dig! Okay, så er du ude herfra, fandme. Det er hver gang, de får fat i mig, det kan jeg ikke. Væk. Og det er endnu en gang, hvor mine naboer de tænker, hvad fanden sker der derinde? Jeg er gået og råbt, gun karate! Så boys, jeg har lavet mig en lille samling. Som I kan se, så har jeg samlet på et par enkelte hoveder. Jesus Christ, det er sygt ud. Burde jeg ikke. Alle hovederne, lille bombe. Oh.